I dag tager hr. Bold så en rusjetur. Det synes han nemlig er meget sjovt. Nu skal vi se hr. Bold rusje. I skal svømme med mig. Og lad os se, hvad hr. Bold synes om den tur. Ja, den var god. Ja, den var faktisk meget god, den lille tur her. Jamen, det var bare godt, hr. Bold. Jeg falder hjem. Hvad siger du til at blive sparket på? Jeg synes faktisk, det er meget ubehageligt. Jamen, så beder jeg lige kloven med lommeholder. Skrevet bag dig. Er det fed fjes? Er det fed fjes? Dette er så hr. Bolds død. Hvad laver du? Hvorfor ikke? Nej, det er ikke vin. Vin? Filmer bare. Det var ikke Jackass, hvad laver I? Nej. Jeg laver en del. Nej, film bare en bøssefløj. Nej. Ved du så, hvad? Nej. Det er en anden bøsseting, det her. Dum. Hvorfor cykler du så herud? Ja. Kæmpe der menneske, der leger med herude jo. Ja. Sidste død. Det her bolden. Skal du tage den der? Hvad? Skal du tage den? Det er meget. Skal jeg tage dit bøsse? Kigger du på?